Okay, du har glemt dine nøgler. Giv mig nøglen, du spasser. Idiot, mand. Jeg tør altså ikke. Hvor du bare din svans? Det er alt for højt. Hvad laver du så her, hvis du ikke har tør at hoppe ned på en madras? Jeg tør faktisk ikke. Så gå hjem og græd, idiot. Gider ikke det her pæs mere, mand. Hvad sker der for dig, din fucking so, mand? Du skal sgu da ikke være bange for bolden, mand. Er du okay? Ja.